I Sprout der er vi kendt for at producere verdens eneste patenterede plantbar blyant. Ideen er, at når den er for kort til at skrive med, jamen så i stedet for bare at smide den ud, jamen så planter man den, og så kommer der enten krydderurter, eller blomster, eller cherrytomater op. Ideen med det er at gøre bæredygtighed så nemt forståeligt som overhovedet muligt. Hvad handler det om? Jamen det handler om så vidt muligt ikke bare at købe og smide væk, men prøve at gentænke, okay, jeg har det her produkt eller materiale, det har været brugt til det her, kan jeg gøre noget andet med det? Kan det genbruges? Og det er en måde at være en budbringer omkring bæredygtighed og inspirere til at være en lille smule mere grøn i sin hverdag. Det blockchain jo vil være super god til, og som vil hjælpe os, det er, når vi har en kunde, der siger, jeg går personligt helt vildt op i, hvor kommer træet fra? Hvor er det blevet sået, dyrket, groet og fældet? Jamen, så kan de gå ind på vores hjemmeside, hvor der selvfølgelig vil være et billede af Sprouts blockchain. Og så vil de kunne trykke på det element eller det materiale, som de nu gerne vil vide noget mere om. Og så trykker de for eksempel på træet. Og så vil de blive ført tilbage til det sted i Tyskland, hvor træet er dyrket og hvor det er blevet fældet. Så de kan se, okay, der er styr på det, det ser godt ud, det er i Tyskland. Der vil komme mærket af FSC, så kan de trykke sig ind på det, og så kan de se, jamen, hvem er leverandøren af det? Del af vores store B2B-kunder er jo virkelig kommet op i omdrejninger, fordi det er jo også bæredygtige, dem der køber hos os, og de køber vores blyanter for at komme ud med et budskab omkring et bæredygtigt område, de selv arbejder med. Men for at det ikke bare bliver en A4-side eller en flyer, de deler ud, jamen så køber de vores blyant og får det tryk på. Men så skal de jo også være helt sikre på, at det produkt, de bruger til, det er 100% i orden. Så vi oplever selvfølgelig et øget pres på, at tingene skal være i orden, og der skal være nogle certificeringer. Det bliver rigtig interessant at bruge blockchain for rigtig mange virksomheder, fordi det netop kan bruges til at afgøre, om noget er ægte eller noget er en kopi. Så det er der rigtig mange, der har brug for. Det her med at kunne se, om varerne kommer fra en bæredygtig kilde, og hvilken vej de har haft til forbrugeren, bliver rigtig interessant fremadrettet. Jamen altså, alle virksomheder skal have en bæredygtig forretningsmodel. Og det kan alle sige, de har. Det er bare noget, man siger. Vi har en bæredygtig forretningsmodel. Men på hvilke parametre er I bæredygtige? Og jeg tror bare, det er enormt vigtigt, at når man går ud og stater, som vi gør, at vi er bæredygtige, og det er vi på alle fronter. Og vores produkter skal være med til at inspirere alle til at have en mere grøn hverdag. Og at man skal huske at bruge produkter. Man skal ikke bare smide væk. Købe og så smide væk. Men man kan genbruge det, og det kan give nyt liv. Jamen, vores forretningsmodel er jo bygget op omkring hele den præmis. Og der vil blockchain være rigtig god til at gå ind og sige, okay, nu har de ved godt, hvem Sprout er. De synes, vores mission er fantastisk. Lad os lige gå ned og pille lidt ved, hvad er det egentlig for et produkt, de har. Jamen, de kan pille, og de må pille lige så meget, de vil. For vi har intet at skjule, og det er det, blockchain den skal gå ind og understøtte. Blockchain er en helt ny teknologi, og den er faktisk også lidt anderledes end de andre teknologier, så det er en lidt krøllet teknologi, kan man sige. Men mit bedste råd, det er, at man får sådan nogle erfaringer med det. Man læser og lader sig inspirere af cases andre steder fra, og så begynder at se på, hvordan kan man egentlig selv forestille sig at anvende blockchain-teknologi. Det, der er godt ved blockchain-teknologi, det er, at man kan komme i gang, uden at man behøver at spise det hele. Det vil sige, at man godt kan tage nogle få produkter, nogle få processer og understøtte ved hjælp af blockchain, uden at man altså som sagt skal implementere hele teknologien.